Jeg hedder Doris, og jeg er inden for aktivitetsområdet. Og vores 3 bedste råd til kollegial sparring, det er motivation og struktur, vedligeholdenhed, øvelse, øvelse og øvelse og atter øvelse. Når man starter et projekt som Spar på Volden, så er det meget vigtigt, at man opstiller nogle etiske regler, hvor man lover hinanden, at her er der tavshedspligt, og at man er meget lyttende over for hinanden, og at når man er færdig med en sparring, så aftaler man, at den slutter her ved det her møde, og ikke videre, når man går ud. Og så er det vigtigt, at man har lederens opbakning, og så der bliver struktur på, så det bliver holdt hver eneste uge, og så ligesom, at man møder hinanden på en ordentlig måde. Og det er vigtigt, at vi giver det tid. Det tager tid med at få sparringen op at køre, og det er vigtigt, at vi har det med på alle vores møder, og vi skal respektere hinanden. Jeg hedder Mona og kommer fra Båndhalscenter i Tors. Ja, og prøv at fortælle os noget om, hvad dine gode råd er. Min gode råd til kollegial sparring, det er, at der skal være fokus på det fra ledelsens side af, og så at der gives tid til og struktur på afdelingsmøder og ellers andre møder. Og så er det en god idé, at det er en skal-opgave, så at alle er med, og så det ikke løber ud i sandet igen. Og så har jeg den 4., og det er, at man skal starte med styrkespotning, fordi det er altid positivt. Jeg hedder Ditte Vase, og jeg er fra Hjørring Kommune i distrikt Øst, og jeg kommer fra sygeplejeteamet. Jeg skal give de 3 bedste råd, og det første råd, som jeg synes, der er vigtigst, det er, at alle faggrupper skal med fra start af. Vi sygeplejersker har været hægtet af, og det synes vi faktisk synes var rigtig træls. Så det bedste råd, vi kan give jer, det er simpelthen, at alle faggrupper, ligegyldigt hvad, skal med. Det andet, det er, at der skal være lederopbakning, for uden lederopbakning, så fungerer det her ikke, og det skal prioriteres. Jette Hus Larsen, distrikt Nord, Hjørring Kommune. Jeg blev bedt om at fortælle om de 3 bedste råd i forhold til kollegial sparring, og ledelsesmæssig fokus og prioritering er alfa og omega i, at det lykkes. Vi har også som nummer 2 været inde og sige, at accept i organisationen har været meget vigtigt i forhold til, at vi indfører de nye værktøjer og prioriteringer i forhold til både tid og penge og mødestruktur i forhold til det. Så har vi tilpasset netop mødestrukturen, teamdannelsen, vores organisation har vi tilpasset. Vi har tilpasset dagsordner, og vi har været bevidst om, at det er en proces, som vi har gang i, og det er en kulturforandring, der tager tid. Jeg hedder Per Olsen, og jeg arbejder på Ældrecenter Vesterlund, primært som aftenvagt. Og mine 3 bedste råd i forbindelse med kollegial sparring, det er, at man skal være åben over for forandring, og man skal anerkende sine kollegers forskellighed og ressourcer. Og så skal man blive ved og tro på, at det lykkes.